Så er det blevet tid til formands tale. Værsgo til Troels. Velkommen til Venstres landsmøde. Det har været et turbulent år for Venstre, og det tager jeg naturligvis ansvaret for som partiets leder. Jeg har derfor valgt at drage konsekvensen og tage mit gode tøj og blive siddende. Man har kritiseret os for, at vi gik med i regeringen og for, at vi ikke har haft indflydelse på noget som helst. Men kære venner, hvis vi ikke var gået med i regeringen, så har vi jo ikke haft nogen indflydelse alligevel. Så man kan ikke på den måde stille det op som et enten eller. For mig handler det snarere om et hverken og. Ja, det kunne godt lyde som noget sludder, og det er det også. Og det er helt i tråd med regeringspolitik. Og hvad har vi så opnået? Ja, jeg har da for mit eget vedkommende landet jobbet som forsvarsminister. Og det kan jeg godt fortælle jer, det er et drømmejob. Ikke at jeg på den måde gik og drømte om det, men mere som et mareridt, du ikke kan slippe ud af. For ærligt talt, hvem er det, der holder regeringen på sporet? Hvem er det, der sætter baren lidt højere? Hvem er det, der gang på gang sætter foden ned og siger, hallo, hvor er retningen? Hvor er visionerne? Hvad er det, vi vil? Hvem er det i regeringen, der hele tiden stiller de spørgsmål? Ja, det er der faktisk ingen, der gør. Man har i den forbindelse efterlyst Venstres profil. Man taler om et byvenstre og et landvenstre, men kære venner, vi er meget mere end det. Venstre er et moderne parti for alle. Venstre favner bredt. Der er ikke den afkrog af Danmark, hvor Venstre ikke i øjeblikket oplever massiv tilbagegang. Og så er der nogen, der spørger, hvornår vender Venstre hjem, og der må jeg bare svare, hjem til hvad? Jeg tør i hvert fald ikke vise mig i Jylland de næste mange år. Nej, Venstre skal ikke hjem. Vi skal videre, og vi er flot på vej. Flere af vores store profiler er allerede videre i andre partier. Og det er jo bare sådan noget, der viser, at vi er et parti. Vi er et parti, der hele tiden er i bevægelse. Vi er konstant på vej væk fra vores valgløfter og væk fra vælgerne. Ja. Ja. Indrømme, det ser en lille smule sort ud for Venstre i øjeblikket, men bare rolig, kære venner. Der står en helt ny generation klar i kulissen, klar til at trække Danmark i en ny retning. De er unge, de er modige, de er visionære, og de er fra Liberal Alliance. Ja, kære venner, her til slut vil jeg bare sige, Venstre har ikke nået bunden endnu, men vi skal nok komme derop. Tak for ordet.